Vores projekt har skiftet navn lidt undervejs. Her hedder Curator's Paradise Hotel. Nu hedder det The Museum Hacker, og det er fordi vi tror, at det har kunne få international interesse, så må man jo have et navn, der ikke støder ind i copyright-problemer, og som de kan forstå ude i verden. Det vi gør, det er jo, at vi pludselig forandrer den måde, museer arbejder på. Det er nemlig brugerne, der kommer til at vælge, hvad der skal hænge på museet eller udstilles i montrene med denne her The Museum Hacker. Produktet er en simpel app, hvor brugerne vælger, hvad for et billede de synes bedst om, ligesom man gør i Tinder. Så vælger man, hvem man kan lide og hvem man ikke kan lide. Og det er selvfølgelig en opgave, at man skal i den enkelte institutionsdatabase og have en del oplysninger ud af den. Men det kan sagtens lade sig gøre i dag. Og slutproduktet er, at der bliver en vinder, der bliver udråbt. Man tæller nemlig stemmer. Hvad for et værk, der får flest stemmer? Det værk, der får flest stemmer, det bliver faktisk hængt op i den virkelige virkelighed. Hvorfor gør vi det? Det gør vi, fordi vi gerne vil bruge de her databaser, og de skal bruges mere. Fordi vi gerne vil inddrage folk, og demokratisering er en ældgammel praksis. Det kunne være på tide. Hvordan ser det så ud? Vi har udviklet den her version, hvor I kan se fire skærme. Først bliver man spurgt om, om man synes om det værk, der bliver vist. Det bliver vist i nummer 2 derhen. Så kommer der en række forslag til alternative værker, eller objekter, man kan vælge imellem. Og når man så er færdig, så spørger man pænt folk, om de vil være så søde lige at skrive lidt om, hvorfor de har valgt det værk, de synes godt om. Og hvis de ikke gider, så kan vi også bare springe det over. Og det er sådan en tilludvægelse, så hvis man swiper til venstre, så vil jeg være det væk fra væk. Og hvis man swiper til højre, så er det med i konkurrencen stadigvæk. Og det er også sådan, at de foregår, ligesom vi så før, foran sådan en beacon, den her lille dims, der sidder ved værket. Og det betyder, at man skal lade sig ind på institutionen for at kunne foretage selve valghandlingen. Men man kan jo godt tease på hjemmesiden og fortælle, hvilke værker der nu er på vej op i skala, og hvilke værker der er på vej ud. Og så kan det være, at folk kommer løbende ind for at redde deres yndlingsværk, hvem ved. Det må vi se. Og vi har den her beacon, der skal forbinde. I ser den penge som sådan en kæmpe bobbeltygummi derude. At det ligner tygummi, det var vagterne ikke så glade for, så vi må finde en anden design til det. Og der skal selvfølgelig foretages udvælgelse, vi kan sagtens lade sig gøre, har vi fået at vide. Og vi mangler så lige at få den programmering på plads. Og så mangler vi en rigtig god markedsføring af det. Det må godt være internationalt. Og så bliver det rigtig svært. Det bliver selvfølgelig at få institutionerne, som tager det museum til overhovedet med på sådan en idé. Alt det andet, det er piece of cake i forhold til at skulle bryde med så indgroede normer, som at det er kuratorer, der bestemmer, hvad de andre skal se på. Og så må vi jo se, om museerne, hvis de går med på dem, kan have en effektiv omophængningsprocedure, som så det tager et halvt år at skifte et værk ud, men måske kun en måned. Det vil være helt vildt. Tak.